Banner du på dansk eller på jeres første sprog? Vi har undervisning hver mandag aften fra klokken 5 til klokken 7. Vi griner rigtig meget. Vi bruger kroppen. Og det gør ikke noget, at man har rigtig svært ved det. Indimellem kommer vi til at grine af os selv. Og så hjælper vi hinanden så godt vi kan til at blive bedre. Sådan så hver gang man kommer, så føler man, at man er blevet lidt bedre til at tale, forstå, læse og skrive dansk. Jeg kommer fra Bulgarien. Jeg er 47 år. Jeg er cirka 5 år siden i Danmark. Vi er næsten nye. Jeg er studier serviceassistent. Jeg elsker at arbejde med mennesker. Jeg arbejder i morgen. Det er rigtig chillet. Det er rengøring assistent. Det er skolearbejder. Det er rigtig sødt. Det lærer helt chillet hjælper. Jeg elsker det. Jeg kommer til mandag, og så kommer til starte det. Skål. Ej, dejligt. Det er det skål. Flaske. Jeg vil gerne, at de skal lære mere dansk, så jeg skal finde ud af det, der løser problemer og snakke med andre. For eksempel klart det der nye teknologi. Jeg hedder Heaven. Jeg kommer fra Syrien. Jeg bor her i Danmark siden 2013. Altså, jeg går til praktik i pleje, i køkken. Jeg elsker at arbejde i køkken, lave mad eller altså noget i køkken og mad. Sådan. Men jeg har brug for mere ord og lære mere dansk. Gamle mennesker bruger, og hvilke bandeord unge mennesker bruger? Alle sammen, vi er glade, vi kommer her. Jeg var hjemme sammen med familien. Min datter.